I juli måned 2014 afholdt Copenhagen Suborbitals et strategiseminar om, hvad foreningens strategier er for at fuldføre sit mål, nemlig at sende et menneske på en suborbital flyvning og bringe personen levende ned på jorden igen. Emnerne på seminaret er vist her. Ja. Det jeg skal indlede her, det er et gennemgang af det, man kunne fristes til at kalde den første tilnærmelse til et system, som Jonas, Thomas, Christian B. og jeg kunne forestille os kunne nå vores mål. Det er altså første tilnærmelse, fordi når vi går igennem vores 3 præsentationer, så har vi fået en idé om et system, men vi skal, som Jonas antydet, igennem systemet mange gange herefter på mere og mere detaljeret grundlag. Christian kunne ikke være med i aften, han er ude at rejse, men er altså med i det her forslag. Som vi snart alle sammen ved, så er formålet at sende en mand op i mere end 100 km højde og bringe ham sikkert ned igen. Og derfor så skal jeg fortælle lidt om de menneskelige udfordringer, der er i det. Fordi det er sådan set det, der skal drive resten af systemet. Der er, når man sender noget op i rummet, en række udfordringer, og nogle af dem er mere relevante for os end andre. Man kan blive udsat for stråling, man kan blive ramt af meteoritter, der er nogle temperaturproblemer eller varmeproblemer, der er vist psykologisk stress, man kan gå hen og blive vægtløs, hvis man slukker motoren derop. Man kan blive udsat for G-belastninger, både under opsendelse og under re-entry og under selve nedslaget på planeten Jorden. Og så er der jo også vakuum ude i rummet, som kan give iltmangel og dykkersyge, hvis man ikke beskytter sin mand imod det. Stråling i den her sammenhæng, den tillader mig at ignorere. Det er meget kort tid, vores person skal befinde sig op, hvor der er øget stråling. Og hans belastning, uden jeg har regnet på det, vil nok ikke blive meget større, end hvis man laver en transatlantisk flyvning i stor højde. Så dem vil vi ikke spille tid på. Meteoritter lige så, det skal være så. Vi kunne jo starte med at kigge i almanakken, om det er en af stjernespidsaftenerne, vi vil sende op i. Det lader vi være med. Men teoretisk set er det da en mulighed. Er det sket? Nej, der har været... Ja, det har været sket. Der er ikke personer, der leverede det. Rumfærgen er flere gange blevet ramt. Ja, der var en rumfærge, ISS blev ramt jævnligt. Der var en rumfærge, der fik en revne i ruden fra en malingsskal fra et eller andet fartøj. En lille klat maling. Man kommer 8 km i sekundet, så betyder det noget. Men den var jo også i kredsløb, og det var skallen også. Så hastigheden har jo været høj. Med hensyn til temperaturproblemerne, så er det noget af det, Jonas var inde på, at man jo altså får en varmepåvirkning både under opsendelse og nedsendelse, han har sagt, og landing. Den temperatur, afgivelse og modtagelse, vi får fra rummet, altså afgivelse til rummet eller modtagelse fra solen, den er heller ikke noget, der når og betyder noget for os sammenlignet med, hvad vi får ved passage over og ned gennem atmosfæren. Og så er der et vist psykologisk stress, det kunne jeg jo godt forestille mig, der var noget om. Man bliver sejlet ud til den her platform, alle er lidt anspændte, man står op i tårnet og hen og sætter sig ind i den her lille kabine. Og døren bliver lukket, så er man meget ensom, og endnu mere ensom, når man fornemmer, at nu har alle andre forladt rampen. Og jeg ikke ved, de andre ved det. Ja, hvordan ender det her med? Allerede da jeg var 10 år, lavede jeg eksperimenter med min lille søster, jeg satte ind under radiator for at undersøge de der forhold. Hun er børnepsykiater i dag.
Men måden at håndtere det på, måden at håndtere det på, det er jo dels ved at selektere den rette person. Og det skal naturligvis være en person, som er yderst psykisk stabil. Også under pressede situationer. Og derudover så vil det kræve en hel del uddannelse, altså vedkommende skal vide alt, hvad der foregår. Han skal kunne tolke, hvad han hører på radioen. Han skal vide, hvad der kan ske. Han skal vide, hvad han kan gøre. Han skal også have prøvet klaustrofobe udfordringer. Alt, hvad vi kan finde på med vand. Han skal ikke have vandskræk, han skal ikke have højdeskræk. Han skal nok også smides ud af faldskærme. Så han er, eller hun, er fortrolig med hvad han kan komme ud for. Med hensyn til vægtløsheden, så er det jo et område, som har meget stor bevågenhed inden for medicinen, men igen, det er meget kort. Vi når kun at se de kortvarige virkninger af vægtløshed. Det kan være nok til at få en skruetrækker i øjet, det har jeg set under en parabolflude. Men de egentlige fysiologiske ændringer i kroppen, det bliver kun de akutte ændringer, man ser mere blod til hjertet og sådan noget i den periode. Ikke kroppens indjustering, og jo slet ikke de effekter, man ser på knoglesystemet og nervesystemet, som man forsker på rumstationen. Så vægtløsheden er i den her sammenhæng ikke det store problem. Det er mere her, vi begynder at få nogle udfordringer. G-belastningen. Jeg laver altid G-belastning, altså tyngde, G-load med stort G, og lille G, når det er acceleration, vi snakker om. Og det er jo som regel en enkelt enhed til forskel, når det er hernede i nærheden af jorden. Og der har vi jo altså nogle G-belastninger under launch. Eller lad mig lige se det på en anden måde. Vi kan forsøge at begrænse G-belastningen, og vi kan forsøge at modvirke G-belastningen. Vi vil selvfølgelig primært helst begrænse den, og tage problemet ved kilden. Og det vil være sådan noget som, at vi skal lave en fornuftig acceleration på vores raket. Og hvad den er, det ved jeg ikke lige nu, men det afhænger også meget af, hvor lang tid den skal finde sted. Men mit umiddelbare gæt er, at det bliver ikke manden, der bliver den begrænsende faktor her, i hvert fald under launch. Der bliver det nok snarere noget med økonomien i, hvor hurtigt det bliver tænkt os at passere de typer dele af atmosfæren. Så vil jeg mene, at vores fyr kan klare det. Men det må vi se, når vi har defineret, altså det er en del af iterationen. Når vi når så langt, så vi har defineret systemet, så må vi se på, hvad kan vi byde ham det her. Det er en del af iterationen, der skal finde sted. Og lige stand under re-entry, der får han jo også G-load, som Jonas var inde på. Og en måde, vi begrænser det på, det er jo altså ved at lade være at overgøre vores forsøg. Vi skal ikke sende ham op i 120 km højde, fordi så får vi altså væsentligt mere fart på nede i en tyk del, end hvis vi lige kryber op på 100 km og 2 meter. Så har vi den hjemme. Vi skal være veldokumenteret til at skulle lige over usikkerhed på GPS'en. Så kan vi godt begynde at gå ned igen, så er succesen hjemme. Med hensyn til højden i hvert fald. Og lige sådan, vores faldskærmssystemer skal begrænse G, når vi lander. Det er jo så logisk, som det kan være. Plus at vi skal sørge for at gennemtænke vores kapsel med hensyn til fjedringer og polstringer. Også fordi han kan komme skævt ned, så han får noget sidevært. Så det er sådan egentlig problematikker, der ligner airbags i biler, og hvad han skal have på at hjælpe og sådan ting. Og så forestiller vi os, at vi kan forsyne kapslen med en kompressionszone, sådan så hvis landingen bliver lidt hårdere, end vi havde håbet, så er der noget energi at aflevere. Det betyder temmelig meget, hvis man kan aflevere den over en lidt større brøkdel af et sekund. Plus at den kompressionszone også kan tjene til at være en isolation for varmestrømmen. Så det er i virkeligheden meget af de tekniske design issues, der skal hjælpe os med at begrænse G. Med hensyn til at modvirke G,
der skal vi jo så tænke på, jamen, hvad er det egentlig manden han kan tage skade af. Og det er klart, at sådan noget som knoglebrud og rygskader og den slags, det er ikke dem, vi tænker på, fordi der er vi ude i noget, vi vil kalde uheld, crash og den slags, og det skal vi jo selvfølgelig prøve at undgå. Men under en nominel flight, og måske også en, der er sådan lidt mere hård, end vi havde forestillet os, der er det store issue, de hydrostatiske gradienter i kroppen, specielt i kredsløbet, altså i blodkredsløbet. Ikke så meget, skal vi se en gang, ikke så meget forskel, altså man siger altid, at blodet løber fra hovedet, og det er det, man bliver dårligere. Det er selvfølgelig også rigtigt, det er det, der er sluteffekten, men det er egentlig ikke det, der er den primære årsag til, at man sortner heroppe. Det er mere det, at blodet løber fra hjertet, fordi hjertet er indrettet på den viselige måde, at jo mere blod, der kommer til hjertet, jo mere trækker hjertet sig sammen. Og det er jo noget, der er utroligt hensigtsmæssigt. Hjertets syge mangler mange gange den mekanisme, det er det, der gør det svært at styre dem. Men vi er raske. Vi har det altså sådan, at der kommer mere blod op i hjertet, så reagerer hjertet umiddelbart. Den er øget strækning for hjertet til at kontrahere sig endnu mere for at komme efter det. Og bliver blodet væk, fordi den hydrostatiske gradient i bentøjet er blevet så stor, så blodårene i benene udvider sig så meget, så kommer der ikke blod tilbage til hjertet, og så trækker det sig ret meget sammen, og det går måske ligefrem ned i frekvens, hvis det bliver ekstra groft, og så af den grund kommer der ikke blod op til hjertet. Så derfor så skal vi modvirke, at der sker de her hydrostatiske belastninger af vores mand. Og det kan vi gøre eksternt på manden, og vi kan gøre det internt i manden. Eksternt, det er alle de mekanismer, I kan forestille, at man kunne lave af dragter, ligesom de her anti-G-shoots, jetpiloter bruger. Noget af det allerbedste, vi kunne finde på, det var simpelthen at sænke manden ned i vand, cirka her til midten af brystkassen, fordi så ville vi altid have samme hydrostatisk gradient på ydersiden, som han har på indersiden, så er han næsten ikke til at slå. Det vil være meget resistent. Men det er skide ubehageligt. Men der er faktisk dragter, helt seriøse dragter, vi kan finde på nettet, hvor man har forsøgt at lave noget gummi, der strammer om manden ved hjælp af hydrostatiske søjler i dragten. For det fine ved det er, at det kræver ikke elektronik eller noget. Den hydrostatiske gradient i dragtens rør vil jo altid reagere på den tyngde, der lige er det der, og på den måde. De pilotdragterne er jeg ikke så utrolig glad for, fordi vores person skal sidde på en lidt atypisk måde, og vi har brugt dem til visse neurokirurgiske operationer, hvor vi har patienten siddende op under, mens de er bedøvet. Og der er det en erfaring, at man kan lige så godt opnå det modsatte, at man ved at få presset forkert, forholdt blodet væk fra hjertet i stedet for, at man ønskede at presse det op til hjertet. Så jeg er ikke så vild med den løsning, plus at den skal styres med nogle systemer. Ja, der er ikke kontrol på. Ja. Så jeg er faktisk... jeg har snakket enormt meget i dag, måske. Jeg er faktisk mere for det, jeg vil kalde den interne. Og det kalder jeg internt, fordi det er altså de hydrostatiske søjler i en mand, jeg vil gøre mindre. Hvis nu jeg tager sådan en stilling som den der, og måske oven i købet lægger hovedet ned med panden ned på knæene, så har vi fået de der to kæmpe hydrostatiske søjler til at gå ud med hinanden. Og faktisk også gå et stykke ud med de store vener ind i blodet, ind i kroppen. Og en mand i den position, det er, at han er altså temmelig overført hensyn til, hvad han kan tåle af genpåvirkning. Og han vil også kunne tåle meget voldsomme rotationer, hvis vi forestiller os, at kampen kommer til at tåle. Så jeg vil plædere for, hvordan kan du kalde det, at der i vores raket bliver plads til, at manden med vilje og styret, kontrolleret og med støtte kan indtage en kanonbåret positur.
så vil han være meget mere resistent. Kapslen heller ikke være så stor. Og hvad? Så skal kapslen heller ikke være så stor. Jamen altså, det kommer jeg til. Så er der det med vakuum. Må jeg stille spørgsmål? Ja. Nå, men han kom til det, så det venter jeg. Ja. Men hvordan kan det være, at det er jo den russiske og kinesiske løsning med den positur, som næsten ja. Men amerikanerne har jo aldrig valgt den løsning. Nej, de har så haft det, der hedder supine launch position, hvor det er supine seated launch position. Altså hvis man sidder på en stol bare nede på ryggen, så får de jo faktisk en øgning. Altså hvis de får deres G-belastning under start, så stiger tilløbet til hjertet ret voldsomt. Det er vandt. Hvor længe kommer du til det, hvor længe man kan holde til at sidde? Hvad siger du? Hvor længe kan man holde til at sidde i den position? I Soyuz-kapslerne sidder de jo de der 8-10 minutter, de bliver sat op. Plus ventetid på rampen, det er sådan set. Ja, det er den. Fordi også når vi snakker om en stående kapsel, det er sgu meget fint, vi snakker om turen, men det er altså, mens han står ude på rampen, han bliver syg. Jamen det er nemlig også det, jeg tænker på, fordi der kommer hurtigt nogle, og specielt den dag, hvor vi skal sætte en op, der vil komme. Altså især karaterne, de har jo den her Bjørnsen på, det er netop fordi, de står før om. Men Niels laver jo Soyuz, ikke? De laver sådan en ekspresstog til ISS, hvor de aldrig røg ud af de der sæder. De sidder sådan. Ja, men så er det ikke, så snakker vi jo ikke minutter, så snakker vi jo mange timer. Ja, men de sidder ikke så voldsomt som det, jeg plæderer for det. Nej. De sidder lidt som amerikanerne, bare med knæene trukket noget mere op. De sidder ikke sådan her, de sidder sådan her. Jeg snakkede med Andreas Mogensen her i sidste måned. Han har lige fået testspillet sin rumdragt. Så noget af det foregår på, at man sidder i det sæde i 3 timer med dragten tryksat, så helt stift, så alle manchetterne klemmer godt til. Ja. Og det skal man kunne holde til i 3 timer, og så skal man gå derfra, så sidder man godt. Det er russernes måde at teste det. Hvor hurtigt spørgsmål vil du lade ham sidde ret op og ned med rygsøjlen lodret, eller vil du Jamen, det kommer vi til. Okay. Men foreløbig vil jeg bare have countboard. Ja, modtaget. Med hensyn til vakuum, rummets vakuum, og hvad vi ellers skal komme ud for at trykpåvirkninger op og ned, det kan jo være både plus og minus osv., så vil vi gerne beskytte vores mand mod at han får iltmangel, altså det med, på grund af lavt totaltryk, så bliver ilten partialtryk jo det mindre, og at han får dekompression, som er så dykkersyge. Og det er jo der, vi kommer ind til at snakke om en trykdragt. Og det har vi jo snakket om. Trykdragten har en række fordele. Den beskytter imod de hypobare omgivelser. Og det er jo sådan set kun relevant, hvis der på en eller anden måde går hul på kapslen. Kunne vi erstatte den effekt af trykdragten? Jamen det kunne vi jo altså gøre ved at sikre os, at den er tæt. Altså vi ville for eksempel trykprøve den efter lugen er lukket, så give den 1 bars overtryk, eller hvad vi beslutter, og så se, at det tryk kan den holde. Det lave tryk, som vi skal beskytte ham imod, er kun til stede i ret kort tid uden for kapslen. Det er jo ikke en mission på flere dage, det drejer sig om, hvor en lille utæthed kan nå at få stor effekt. Det skal være noget, der kan blive farligt inden for de der 5-7 minutter, før det vil bekymre os. Sandsynligheden er jo selvfølgelig også for, at hvis der er en utæthed, altså så er en af de mindre. I hvert fald kan vi definere, at en mindre utæthed, det er en, som ikke kan nå at udvikle sig farligt på de 5-7 minutter. Så kan vi jo definere det, hvis vi vil. Og noget sådan, det kunne vi jo modvirke ved, at han på en eller anden måde har en trykflaske med, så han kan supplere til sin atmosfære. Hvis han har 200 bar med i en passende størrelse, så kan han jo altså skifte luften et antal gange. Så det ville da være fornuftigt at overveje det. Og så kunne vi jo også tvangfrit lade ham ånde i en iltmaske, fordi så vil hans iltpartialtryk være det samme som totaltrykket, og så vil han tåle rent hjernemæssigt at komme længere ned i totaltryk. Og samtidig så kunne vi vælge, at han skulle gå og ånde ren ilt i den maske i for eksempel 3 timer, inden vi sender ham op. Så vil han også blive mere resistent over for dykkersyge, fordi så får han vasket sin kvælstof ud.
på forhånd. Vil de give en trykkabine, der var fyldt med oxygen? Ja, det tør vi ikke. Nej, men det er om masken, altså vil det være tæt nok? Fordi ellers så er det jo netop, nej, det tør vi ikke, fordi det kunne vi netop sige. Vi vil lave et system, hvor han trækker vejret ind i ilt, og så ånder ud igen. Vi kan lave, jeg ved ikke, det kan vi jo teste, om man kan bruge en rebreathing dykkersystem. Det kan du rimeligvis meget simpelt lave, når det er en rebreather, vi snakker om. Der er jo ikke nogen ret mange bevægelser. Det er jo... Altså det skal vi jo så teste, om det kan tåle at blive udsat for lavt tryk, systemet som helhed, og hvad gør den så og sådan noget. Men det er et simpelt system, og vi kunne lave det simpelthen bare med en iltmaske og en absorber. Når vi bedøver folk, så giver vi dem bare 1,5 liter ilt i minuttet. Så kører det. Det kan vi blive mange til. Så er der den store lækage, hvor sådan en trykdragt rigtig vil komme til sin ret. Men der vil jeg nok mene, at hvis vi får sådan en stor lækage, så vi ikke kan håndtere det med sådan en trykflaske og de andre ting, så har vi altså et kæmpe stort problem i øvrigt. Og det er forhåbentlig en marginal situation. Altså, jeg vil ikke stå og sige, at det kan ske. Det er meteoritten. Det var meteoritten for eksempel. Eller at vi kolliderer med boosteren under separation eller noget, ikke? Det er nok mest sandsynligt. Ja, det er nok det mest sandsynlige, hvis det var sådan. Men så har vi altså store problemer. Det er en afvejning. Dragten, som vi har undersøgt i CS-regi, den har jo også en termoreguleret underdragt med vandstrømninger, som kan tilføre eller fraføre varme. Den kan jo bare beholde det der undertøj fremover. Det er nok mere, vi skal se. Men nærmere på for at fortsætte med det. Og så vil den der astronautdragt, den vil jo så også kunne fungere som en overlevelsesdragt, når vi er kommet ud på vandet. Den kan beskytte ham mod indtrængende vand i dragten og være med til at holde ham varm. Men det kan en maritim overlevelsesdragt også godt gøre. Grissom prøvede jo at være ved at drukne på grund af sin trykdragt, fordi han havde ikke længere hjelmen på, og døren var kommet op, var åbnet i utide, og så pludselig var han ude i havet med den rumdragt. Så var det ved at være den, der var ved at slå ham ihjel. Og hvis vi valgte i stedet for en maritim overlevelsesdragt, jamen så havde vi en fri bevægelighed, som sådan en nu har. Har den det, Christian Elo? Ja, kan du bevæge dig? Det vil være en dykkerdragt, du ikke vil holde. Ja. Og den skal selvfølgelig kunne imødegå havets trusler også, i form af kulde, og den skal kunne flyde, og han skal kunne tillade sig at blive bevidstløs i den, og den skal have... Hvor blev jeg nu af? Jo, det er. Det der, ja. Der er mange knapper på den her. Den skal have signalfarve, og der skal være drikkevand i den og sådan ting. Det skal vi ikke gentage. Der skal selvfølgelig være en hjelm, som beskytter ham mod slag, men vel at mærke en hjelm, der er nem at tage af. Så jeg mener faktisk, at mange af de fordele, vi kunne få af trykdragten, de er, altså kunne man godt sætte et lille spørgsmålstegn ved dem, om det nu også er de store fordele. Så er der trykdragtens bagdele. Den er meget kompliceret i udvikling. Altså vi kan se, at Cameron, han arbejder næsten lige så meget, som vi gør på vores projekt, og er i, jeg ved ikke, hvor mange iterationer han har haft, men det er meget kompliceret stadigvæk system. Så vi introducerer en lang række nye fejlmuligheder, altså sådan noget som, at manden er inde i dragten, men det er luften ikke, og sådan noget, ikke? Så der bliver mange ting at overveje, om det nu fungerer. Den nedsætter ganske væsentligt hans bevægelsesevne i arme og ben, og en føromtalte kropsbøjning, den vil være umulig. Vel kun hvis dragten er tryksat. Ja, det kan du godt have ret i. Det var altså heller ikke nemt, før den var tryksat, vil jeg så sige. Det var ikke... Den tager ikke ballet i den. Ja, det kan jeg godt sige. Det er ikke primært du har også de der skal sørge for konstant volumen og bevægelse. Jeg skulle lige sige, er det ikke primært på grund af de der constant volume led? Jo, altså, ellers så er det jo... Det er nok nogle af de værste ting, og så er der en stålvejer her, der forhindrer de her strækser. Det var ikke nemt. Den er ikke nem. Og den vil også, i hvert fald når den er i brug,
fylde ret meget. Altså der skal være plads til den inde i kapslen, og han skal også kunne komme ud. Altså han skal kunne bevæge sig, hvis den er tryk, så skal han jo også kunne være der. Så det er lige ved at med, før vi skal have større kapsel, hvis vi skal have den med. Og så noget som fingrenes følelsessans og bevægelighed bliver også temmelig meget nedsat. Og det kan jo få betydning, hvis han skal kunne tænde og slukke for en måske livsvigtig kontakt, finde et håndtag mere eller mindre i blinde. Så han bliver hæmmet i sit arbejde. Det er jo på rumdragter til brug på EVA, altså rumvandringer. Der er handskerne sådan set det ømmeste på. Det er dem, der gør, at man er nødt til at nedsætte trykket til en tredjedel af atmosfære, for ellers kan man simpelthen ikke bevæge fingrene. Og man vil få tårnhøjt blodtryk, hvis man skulle arbejde imod sådan stive handsker. Så der er mange millioner dollars at tjene for den, der kan opfinde et par handsker, der er bløde og behagelige selv under 1 atmosfæres tryk. Det er virkelig noget, man gerne vil have, fordi man så kunne slippe for at skulle have reduceret astronauternes tryk og slippe for at have dem til at ånde ild i mange timer, inden de skulle ud over mig. Dave Scott og Jim Irving på Apollo 15, de er næsten neglene af deres fingre på deres... Ja, der er mange beskrivelser af det problem. Og så ved hjelmen, han har på, den hæmmer hans visuelle orientering. Han kan ikke bare dreje hovedet og kigge bagud. Han vil have et synsfelt på den her størrelse, som han næsten ikke kan komme udenfor. Så det synes jeg er nogle ganske betydelige bagdele. Og personen, eller vi kan så konkludere fra alt, hvad jeg har sagt, at personen skal kunne indtage en cannonball-positur, og det vil sige, at det alene dikterer, at vores kapsel skal have mindst den der Ø800 størrelse. Om den skal være større, siger jeg ikke noget om her, men det skal være mindst det er nok 64 cm er for lille. Det er noget, det er nok til, at du kan vende et lort. Og hjelmen skal kunne være der, når man gør det lort. Jamen, du skal stille dig ned, og så skal lort gøre det der. Ja, den der bevægelse. Det fortsætter også, at han sidder op, og så gør han sådan her. Ja, og det kan du godt gøre ind i en 800. Det kan du gøre ind i 800. Men det skal de prøve af. Der må vi lave nogle mock-ups. Ja, jeg har prøvet det så godt jeg kunne. Ja, men det er jo så 800 udvendigt eller indvendigt. Ja. Det er lidt skudstykkes også. Jo, det er skrovforsorg, ikke? Det er med sædet og sådan noget. Ja. Christian har også prøvet at applicere sit sæde i den tankegang. Okay. Men det er i hvert fald en driver. Det er i hvert fald en driver, vi skal have med i billedet. Og så siger vi ingen trykdragt for at simplificere ting. Men så i stedet for tænker vi på, at vi skal kunne supplere kabinetrykket. Vi skal have en overlevelsesdragt med termoregulering indeni. Vi skal formentlig også have en O2-maske, om ikke andet som en option, måske også som en nominel ting. Og vi skal have en aftale hjelm og aftale i handsker. Med hjelm, der mener man bare nærmest ligesom en styrthjelm, ikke også? Jo, noget der beskytter mod slag. Ja. Der kan så måske være søgevisir også. Det svarer til en pilothjelm. Der ikke bare er noget. Som tager det er oplevet fra min side. Og så er det naturligt, at Thomas så fortsætter med kapslen.